Hvis du som taler vil have større gennemslagskraft, så har jeg et enkelt, simpelt råd, som vil forstørre din gennemslagskraft ret markant. Og det er det, du skal kunne. Det er, at du skal kunne stille dig i center foran dine modtagere. Det vil sige sig i midten af rummet over for dine modtagere på 2 stabile ben og blive stående et stykke tid. Og det her, det er der mange talere, der har svært ved. Det at stille sig absolut i centrum og stå der og stå stærkt, det er der mange talere, der undviger. Og derfor, hvad de fleste talere gør, når de går i gang med at tale, det er, at de skynder sig op ved siden af skærmen, eller ved siden af PowerPointen, og så stiller de sig ligesom ud i siden, og så står de som sådan en voice-over til selve PowerPointen. Men det jeg altså siger, det er, hvis du vil have gennemslagskraft, så skal du lade være med at gøre det. Så skal du gå ud og stille dig centralt ude på gulvet på 2 ben. Og det de fleste kommer til at opleve, når de gør det, det er måske, de kommer til at opleve sådan lidt pres. Fordi når man stiller sig i centrum, så laver man jo et signal til rummet. Altså så kommunikerer man jo nonverbalt. Der ligger jo rigtig meget kommunikation i at stille sig centralt. Fordi vi som mennesker, vi kan jo kommunikere med vores kropssprog. Med vores hænder, med vores øjne, med vores ansigt. Men en måde, vi også kan kommunikere på, det er, at vi kan kommunikere territorialt. Og territorialt betyder, hvordan jeg bruger det rum, som vi er sammen i. Og ved at stille mig selv centralt, så kommunikerer jeg til resten af rummet, jeg ønsker til ledelse. Og det vil man selvfølgelig føle et vis pres af. Når jeg træner ledere i det, så er der nogle ledere, der siger, at det føles lidt som en kogeplade. Når jeg går ind og stiller mig virkelig centralt og siger, godmorgen, dejligt at se jer. I dag, der skal vi... Altså, så føler jeg virkelig, at den her position i rummet, den skaber forventning, at jeg ligesom tager den lederskabsrolle, det er. Men det er jo også det er at præsentere. Når vi præsenterer, så skal vi jo tage lederskab. Vi skal jo tage lederskab af det, der skal ske. Så for mig, der handler det at stille sig centralt i rummet, det handler ikke om, at man er narcissistisk, eller man bare rigtig gerne vil have rigtig meget opmærksomhed. Men at stille sig centralt i rummet viser nonverbalt med sit kropssprog. Der viser man, jeg er godt klar over, at det er mig, der har ansvaret. Og den, der skal tage ansvar for det, der skal ske, det er mig. Og jeg plejer altid at sammenligne det sådan lidt med volleyball. Altså alle, der har prøvet at spille volleyball, ved, at når bolden er på vej over på vores side af nettet, så er det rigtig vigtigt, at der enten er en, der siger, jeg har den, eller der er en, der viser det meget tydeligt med kropssproget, at vedkommende er parat til at gå efter bolden. Fordi hvis ingen viser, at de har den, så sker der 1 ud af 2 ting. Enten A, så står alle stille, fordi alle tror, at der er en anden, der har det, og bolden falder død til jorden, eller alle springer samtidig og slår hovederne sammen i forsøg på at nå den her bold. Så det er jo rigtig vigtigt, at vi ved, hvem der er, der har den. Når vi stiller centralt ind på gulvet foran vores tilskuere, så siger vi med vores krop, jeg har den. I godt læn jer tilbage, fordi jeg har en plan for, hvad der skal ske nu, og jeg vil noget her i lokalet. Så det med at kunne stille sig centralt, det er super vigtigt. Og man kan godt komme lidt konflikt med janteloven, for der ligger jo selvfølgelig også en udmelding, og det er, at når jeg stiller mig centralt, så siger jeg jo også med mit kropssprog, jeg tror, jeg har noget at byde på, og jeg håber, at I kan lide det. Så man kan også godt komme sådan lidt i konflikt med ens egen indre jantelov, men det, der er så vigtigt, det er, at man stiller sig ud centralt, særligt når man begynder. Vi har sådan en tommelfingerregel inden for præsentationsteknik, og det er alt, hvad der bliver sagt i center, på den mest centrale plads i rummet, som jo oftest er foran PowerPoint. Det er som oftest midt i hele herligheden. Men det, der bliver sagt i center, bliver af modtagerne, af publikum, opfattet som mere vigtigt, end det, der bliver sagt på siderne. Og det vil sige så, at når vi starter præsentationen, så skal vi stå i center. Når vi siger, hej alle sammen, velkommen til, dejligt at se jer. I dag skal vi tale om, og det skal vi fordi, og her er agendaen, bum, og så går vi i gang.
Det er meget vigtigt, at selve introduktionen bliver leveret i centrum. Og så kan vi jo selvfølgelig gå til side, hvis vi har PowerPoint med, og der er et eller andet, vi skal se på slidesene. Og så snart at vi har set det, og så snart at publikum har forstået, hvad står der på det her slide, så må taleren bare rigtig gerne gå tilbage ind, og så lave konklusionen igen i midten. Så hvad skal vi tage med os for det, vi lige har set på det her slide? Hvad er det, der var særlig vigtigt her? Og det skal igen siges i centrum. Så på den måde som taler, så kan man bevæge sig ud på siderne tilbage ind i centrum. Og det virker også meget levende og meget engageret, at man på den måde også får bevægelse ind. Og så selvfølgelig, når man slutter af, så går man tilbage ind i centrum. Og så tager man sin retmæssige plads igen, og så siger man, hvad det nu end er af ens afslutning, og spørger måske nogle spørgsmål. Så centerpladsen er super, super vigtig. Og det er at kunne stå der på 2 rolige ben, uden at man står og danser rundt på stedet, men at man kan stå roligt. Og så selvfølgelig bevæge sig ud, så snart der er noget, vi skal se.